Ja, afgrøder vi har prøvet seedspeed på, så er det indtil videre, det kun hestebønner. Der har jo forsøgene jo vist, at det var nogenlunde sikre resultater. Sådan i forhold til, hvad vi målte udbytte i 24, der målte vi jo de der godt 10% mere udbytte. I år var det ret tæt på 15%, de her 420 kilo på 0,6 hektar ud af et normalt udbytte på 4700. Hvis det er noget, at vi også kan gøre i andre afgrøder, jamen så giver det på alle måder mening. Vi er ret sikre på nu, at det er noget, vi skal bruge, og vi skal bruge det til hele arealet. Det er så få ressourcer i input i forhold til, hvad vi får af output, og hvis vi så også kan få mindre ukrudt, så er sagen ret klar. Men jeg er overrasket, ja, men meget positiv.